Hej, hej. Ej, så jeg har min farmor med i dag. Vi skal prøve benbuden challenge. Ja, det bliver sjovt. Ja, sikkert. Hvad starter vi med? I det bestemmer du. Jeg ved jo ikke rigtig, hvad det er, vi laver her. Nå, så starter vi med. Ja, Hvad er det her så? det kan enten være tutti frutti eller stinkende sukker. Stinkende sukker. Sokker. Sokker. Skal I samtidig, eller skal I en hver? En hver. Okay, hvem starter? Er det farmor, der skal starte? Ja, Så hvis du er de ens, så... Jamen, så får man bare den samme. Ja. Lad os så se, hvad du kan, mor. Helt ind med den, du. Helt ind med lortet, mand. Ja, der er ikke noget med noget, du. Det er sure sokker. Ja, det kan du ikke lide. Puha. Okay. Hvad smagte det af? Jeg synes, det smager bræt. Er det rigtigt? Yes. Nå, Mikkel, så må det være din tur. Så skal han også gøre sådan en igen? Ja, så skal han have den samme. Er det samme? Jamen, så, man ved jo ikke, om det er den ene eller den anden. Nej. Skal jeg? Ja. Tutti frutti. Der var du heldig. Og hvad så den blå? Ja. Nej, det er stinkende sukker. Er det stinkende sokker, du har fået? Står det ikke lige derinde i? Nå, Er den ikke så god, skat? det kan være tandpasta eller... Hvad er det andet? Tandpasta eller blåbær. Blåbær. Nå. Det er ikke så meget slemt. igen. jo. Ja, der er først. Nu kører en tur til mor. Puh, jeg stinkende sukker. Hvad? Jamen, det er ikke så ringe, ja. Hvad har du fået, tror du? Jeg ved, det smager meget godt. Hun ved ikke, hvad det hedder, jo. Okay, ja. Stærk tandpasta. Det kan jeg ikke lide. Nej, hvor er den stærk. Det er stærk tandpasta. Ja, det er du ikke så god til. Jamen, jeg har blåbær. Ej, stærk Du må godt spytte ud. tandpasta. Pandtaster? Ja. Nej, hold op. Undskyld. Er det så den grønne? Og det er nok den værste, jeg har fået indtil videre. Den grønne? En grøn Lime? er lime eller slået græs. Så kører du Frisk en ny kløvet græs. igen, mor. Ej, puha. Jeg tror, tandpasta var bedre. Det smager ikke dårligt, hvad det sådan er. Men du ved ikke, om det er græs eller lime? Nej. Tandpasta. Ej, ad. Jamen, så tager den næste. Jeg kan ikke smage, for grund af tandpasta stadig er der. Nå. Nå, den skulle du have ventet med til sidst. Det er græs. Er det lækkert med noget græs? Nyslået græs? Det er sgu lækkert. Det er sgu græs herude for mig, så. Nå, den næste er hundemad eller chokoladepudding. Jamen, det er også lækkert, hvis det er Hundemad, hundemad. sagde hundemad. Det er noget af dig, mor. Det var sætten, mand. Gør det klart at smide den ud. Det var vel chokoladebuden, det Åh, her. der var det heldigt. Ej, det er da ikke fair. Okay. Ja. Men det har jo også været lidt chokoladebuden. Det smager godt. Det er udmærket. Kom så. Kan vi få en skål hundemad? Jamen, jeg har fået alle de dårligste indtil videre. Nå. Det var også dig, der lukkede. Ja. Ja. Det kan godt være, at jeg skal have noget at drikke. Det ved jeg ikke. Vil du hente noget der? Nej, det går Det ikke. er øl derovre, Jesper. Kom så, ind med den. Nå, hundemad der. Det tror jeg.
Efter den her afgang, så er du ikke Det er græs mere. hundemad. Det er hundemad. Ej, hvor ulækkert. God. Ja, lær at spise en masse gode ting. Jeg får aldrig dårligt med færger. Så må du spørge farmor om at bytte den næste. Det er så fersken eller opkast, den næste. Dejligt. Ja. Ej, hvor nu ulækkert. Ej, hvor den er stadig, mand. Er det farmors tur? Okay. Nu skal jeg lige resten ud, det gider jeg ikke. Jeg skal ned og drikke. Ja. Så kan farmor tage den næste. Fersken eller opkast? Måske skulle vi tage den værste til sidst. Skal vi ikke gøre det Skal sammen? vi- Nej, det gør vi ikke. Hvad? Det gør vi ikke. Skal I tage den sammen, spørger farmor? Nej. Jeg lugter hundemad herovre. Det er ikke fair. Jeg lugter- lugter, nej, det lugter sådan knust vitaminpille eller sådan Og noget. hundemad. Det er virkelig ulækkert. Hvor der lugter hernede. Ej, jeg tror jeg næsten ikke, hvis det er ikke. Nej, det kan Jeg jeg får godt. altid dårlige. Ja, det har farmor da også lige fået. Nå ja. Farmor har fået 2 dårlige. Jamen, hun har jo også fået nogle gode nogen. Jeg mener, jeg har ikke fået nogle gode nogen endnu. Nå, okay. Det er også der lukket. Ja. Ja, det med jo. Det ender med, at jeg spytter det ud i den der. Rådden af. Det er den gule. Ja. Nå, kom så. Fersken, yes. Nå, Så kan du ikke brokke dig mere, du. Den første gode. Mm. Det var også i den bedste. Nå. Ikke noget? Næste er... Er den gul? Ja. Så må det jo så være den der rådne æg, eller smørpopcorn. Eller hvad? Popcorn med smør. Popcorn med smør. Ja, eller rådendæk. Hvad er den sidste? Det værste, jeg kan ikke engang- Det værste, jeg kan ikke engang lide fersken. Nå, det værste, jeg kan ikke engang lide fersken. Nå, det smager dejligt. Mm. Smørpopcorn eller rådne æg? Nej, først. Jeg har lige set det grænsigt først. Oh. Altså, hvis det er råden ikke, så kan jeg jo godt lide råden ikke finde ud af. Nej, det er ikke popcorn. Og så røg jeg også ud. Nå. Kom så. Jo, det er Jo. Glutamage! Råden ikke. Kan du få den ned? Så spyt den ned. Jeg kan stoppe bagefter det her. Kokosnød, eller hvad det baby wipes, hvad hedder det? Røvklude, hvad hedder det? Hvad hedder sådan noget? Vådservietter. Vådserviet, Ikke nej. bande foran YouTube. Undskyld. Hov, Det så ingen. det tager ugen. Ved du hvad? Ej, hvor er det lækkert. Jo. Hold da op. Jeg kunne lige ud og brække
mig, hvis I ikke har noget imod. Nu kan jeg nu afsætte dig nu ned. Jeg går lige ud og brækker mig, hvis I ikke har noget imod. Ej, jeg har ikke særlig godt endnu. Nå, men det er godt, det kun er 2 tilbage. Både servietter eller kokosnød. Jeg kan ikke lide lunken og dele. Hvad? Jeg kan ikke lide kokosnød. Okay. Nå, så bare YOLO. Så er det loose. Ja, det er det virkelig. Ej, jeg har stadig rundt æg, altså. Det er kokos, det her. Nå, Det kan jeg ikke. Jeg spiser Nej, det kan jeg aldrig. heller ikke. Nå, ja. Ej, jeg tør ikke. Jo, kom nu. Klar, hvor mange penge jeg har brugt på det her. Nej. Det er våde servietter. Dejligt. Smager den godt? Jamen, det er dejligt med lidt papir. Paper. Ej, Nå, den næste, jeg Den kan kan ikke vel papir fra nu af. den Den næste sidste. det er bussemand eller pære. Saftig pære. Saftig pære, ja. Der er bare helt vildt Bussemand. dernede. Er jeg fyrer, der lugter hernede? Jeg kan lugte helt derhen, hvor jeg sidder. Nej, Det er rigtigt. Lugter bræt. Det kan du ikke prøve der med, mor. Jeg kan ikke lide våde servietter fra nu af. Nej, det er ikke noget, man spiser jo. nej. Ej, det er normalt i hvert fald. Ej, jeg Nå, vil ikke bare stoppe her. nej, nu tager jeg den sidste. Pære eller bussemand? Okay. Pære? Eller bussemand? Jeg kan godt lide Den er pære. snart blevet for lang, for jeg ikke kan sende den på YouTube. Jamen, så skynd dig lidt. Pære. Så tager du. Pære. Er I færdige? Jeg kunne lige ud og brække mig.